Velkommen til KB Film Sønderborg, som sender lige ud fra Centeret for Verdensmål på Kær Vestermark, hvor det lige er åbnet en dramahave ved Militærgården Lykkegård. Lad os gå ind og kigge. Så er vi kommet ind i haven. Her står der mange gamle æbletræer. Her er planen, at der skal laves et bålsted og et sted, man kan sidde og spise sin madpakke. KB Film takker af ude fra Bramahaven ved Lykkegård på Kær Vestermark, ude ved Centeret for Verdensmål.